Kan han i det hele taget få kanten af den dernede? Michael White 4. Oh, you just help me get that one right. Lige have den op på skærmen, så vi kan være helt sikre på. Ja, vi skal tættere på blå, for ellers så kan han få den ind med den almindelige rest. Nå, det ser da meget godt ud, gør det ikke det? Ah, den er lige rykket en 2-3 cm længere ned. Det gør det altså noget nemmere at ramme den faktisk. Jeg har stået forbi igen alligevel. Og så er vi ude i den der, hvor det er altså, nu får han en advarsel. Hvis ikke han rammer tredje gang, så er framen tabt. Så er vi på 3 strikes, og så er vi ude. Hvis man kan se rød direkte på, man ikke rammer 3 gange, ja, så er det tabt frame. Okay, Michael. I have to warn you now, if you don't hit a ball on, you'll lose a frame. Yes. Yes. Ja, hvordan kan man andet end at elske ham der? Hold da op. Altså, hvis han laver miscue og rammer pink, så er det også tabt frame. Nej, det er ikke rigtigt! Nej! Frame Michael White. Frame Michael White! Hold nu fast! Sikke en måde at tabe den frame på, det er jo helt vanvittigt. Nej, det er sket en 2-3 gange i historien. Og så får de mid-session interval Steve Davis og Ken Doherty, at de to eneste, som de udenbart kan komme i tanke om. Og nu altså det Joa Bumjang også. Hold nu fest da. Ja, der er altså pause i kvarters tid. Hvad var det, der skete der? Ja, husk lige din kø, eller hvad det er, der bliver sagt der. Ja, det var da utroligt, det der. Ja, så lægger han køen ned bag ved, under bordet også. Det er der heller ikke mange, der gør. Ja, fik jeg lige high five på vej ud der.